Få løftet op i dine baller, så du sidder på dine sædeknuder. Rygsøjlen lang og lige, skuldrene ned på plads, skulderbladene samlet. Tænk længde op gennem hovedet. Benene strakt foran dig, og du kan have lidt afstand mellem fødderne. Du kan også have den samlet, hvis du foretrækker. Så, pilatesværtrækning. Vi tager en indånding, løfter armene op foran os, og udånding. Åbner op og samler skulderbladene. Indånding, ind til midten af armen. Udånding, åbner og samler skulderbladene bag. Indånding. Og udånding. Holder din rygsøjle lang og lige, ikke kollaps. Spænder op i bækkenbund og mave. Indånding ind. En gang mere. Hold den rygret. Indånding til midten. Udånding. Sænker ned. Godt. Og næste øvelse, vi skal rotere spinal twist, så vi holder den her position, strakte ben, længde i rygsøjlen, retter op, spænder op i bækkenbund og mave. På vores indånding løfter nu armene til siden, så indånding, armene op, vandret og udånding, du roterer gennem rygsøjlen, holder hofterne stabile, de roterer ikke med. Indånding tilbage til midten, udånding roterer den anden vej. Indånding til midten, udånding roterer. Indånding ind. Så rotation gennem alle ryghjulene. Holder hofterne stabile. Kigger over skulderen. Udånding. Indånding ind. Udånding. Opspænd i bækkenbund og mave. Indånding til midten. Udånding roterer. Indånding til midten. Sidste gang til hver side. Vi har saven, så nu får vi en lidt større afstand mellem fødderne. Igen på vores sædeknuder. Ryggen ret, længde op gennem rygsøjlen, skuldrene ned på plads, skulderbladene sammen. Nu skal vi læne os frem over benet og strække armene ud side til side. Så vi starter indånding, armene op ud til siden, og udånding rækker frem, og den bagerste hånd, tommelfingeren nedad. Indånding tilbage til startpositionen, udånding den anden vej. Indånding kommer op, sørg for at vende den bagerste tommelfinger ned på strækker. Vi får en inderrotation i skulderen med tommelfinger ned. Holder rygsøjlen lang og lige, stabilitet i maven. Sidste gang til hver side. Indånding op, udånding. Sænk. Rigtig flot. Så skal vi have nogle sidebøjninger. Her bøjer vi benene ind i en havfruestilling. Og igen, ryggen er helt ret. Så får de baller ned i måtten. Længde op gennem rygsøjlen. Skuldrene ned på plads. Skulderbladene samlet. Spænder op i bækkenbund og mave. Og igen, indånding løfter armene op ud til siden. Og udånding vil strække siden, så sænker armen ned i måtten, og den bagerste arm hen over hovedet. Indånding bliver her, løft lidt højere i din sidebøjning. Og udånding hele vejen over til den anden side. Indånding ind til startpositionen, skuldrene på plads, retter ryggen. Udånding strækker igen til siden. Indånding kommer. Indånding bliver her. Og udånding hele vejen over til den anden side. Indånding tilbage til start. Udånding stræk til siden. Indånding bliver. Og udånding over til den anden side. Indånding kommer op, retter ryggen, tjekker dine skuldre ned på plads. Udånding stræk sidste gang. Presser ribbenene op, holder på indåndingen, stræk lidt dybere. Og udånding til den anden side. Og indånding kommer op. Udånding sænk. Skifter rundt på benene. Tager den anden side. Så. Igen på sædeknuderne. Langt i rygsøjlen. Skuldrene ned på plads. Skulderbladene samlet. Spænder op i bækkenbund og mave.
Indånding, armene op ud til siden. Og udånding, stræk til den anden side. Bliver her på indånding, stræk lidt dybere, pres lidt højere. Og udånding hele vejen over til den anden side. Indånding tilbage til start, skulderbladene på plads, ryggen ret. Udånding, stræk. Indånding bliver. Og udånding hele vejen over til den anden side. Indånding. Ind til start. Skulderbladene på plads, udånding, stræk. Indånding bliver. Udånding til den anden side. Indånding op. Og sidste gang. Udånding, stræk. Indånding bliver her, stræk lidt mere. Udånding til den anden side. Og indånding til ret ryg. Udånding, sænk. Flot. Og så vender vi ryg. Vi skal lave nogle half rollbacks. Benene bøjet, fødderne i gulvet, ryggen ret. Så længde gennem rygsøjlen frem med brystet sammen med skulderbladene. Og hænderne på hver side af dine knæ. Tag en dyb indånding. Og udånding, kipper bækkenbunden, imprint og ruller halvvejs tilbage, kun halvvejs, ikke hele vejen ned. Indånding løfter op igen. Udånding, imprint, ruller halvvejs tilbage. Stabilitet i din ryg, spænder op i maven. Indånding kommer op. Udånding, imprint, ruller tilbage, halvvejs. Indånding løfter op igen. 2 gange hver. Udånding, imprint, ruller tilbage. Indånding løfter op. Og den sidste gang. Udånding, imprint, ruller halvvejs ned. Og indånding løft overkroppen op igen. Udånding sænket. Så tilføjer vi en bevægelse mere, en ny variation. Half rollback med rotation. Indånding, retter ryggen, løfter brystet. Udånding, keeper bækkenet, imprint, ruller halvvejs tilbage. Indånding, roterer, fører armen bagud. Udånding ind til midten, den anden side. Indånding, fører armen tilbage, roterer ryggen. Udånding ind til midten. Indånding løfter tilbage til start. Igen. Udånding, keeper bækkenet, ruller tilbage. Indånding åbner, roterer armen bagud. Udånding ind til midten. Indånding på den anden vej, åbner op. Og udånding fører armen ind. Indånding løfter op. Igen. Udånding, keeper bækkenet, ruller tilbage. Indånding åbner op. Udånding fører armen frem. Den anden side roterer armen tilbage. Og ind til midten. Indånding løfter dig op. Sidste gang. Udånding, keeper bækkenet, ruller halvvejs tilbage. Indånding, roterer armen bagud. Udånding ind. Og indånding tilbage. Og udånding ind. Indånding løfter op. Og udånding sænker ned. Godt. Og en mere intens version af half rollback. Vi skal prøve at lave den med løftede fødder. Så hænderne på hver side af dine knæ. Indånding retter ryggen. Og udånding kipper bækkenet, løfter fødderne op. Finder balancen, holder dig her. Stabilitet. Ja. Godt. Og udånding læner dig tilbage, strækker benene ud. Indånding kommer op. Udånding tilbage. Indånding løfter op. Udånding tilbage. Indånding op. Holder dit kig i bækkenet. Ja, imprint, når du ruller tilbage. Stræk benet ud. Indånding, stabilitet, løfter dig op. Sidste gang. Ruller tilbage. Udånding. Og indånding kommer op. Udånding sænker ned. Godt. Og det sidste vi har, rolling like a ball. Så hænderne igen på hver side af knæene. Vi skal rulle tilbage. Vi ruller kun ned på skuldrene. Ikke hovedet helt ned i måtten. Hovedet forbliver løftet. Så indånding fylder brysten med luft. Udånding kipper bækkenet og løfter benene op. Indånding stabilitet. Udånding ruller tilbage. Og udånding hele vejen op. Indånding ruller tilbage. Udånding kommer op og finder balancen. Indånding tilbage. Udånding kommer op. En gang mere.